Ja, vi blev spurgt om, hvad det er for nogle motorcykler, vi kører på, og hvad fordele og ulemper der er ved dem. Og det, jeg kører på en BMW K 1600 GTL, en rigtig lækker maskine, som faktisk opfylder alle de krav, som vi kan stille til at køre i Norge, Sverige og Østrig, og hvor vi ellers har været henne. Den har et lavt tyngdepunkt, og den er nem at håndtere, når den kører langsomt. Og så hvis man også ligger i lavt gear, så giver man den lidt gas, så har man altså som sagt de her 160 hestekræfter, så den skal nok tage ved at flytte sig. Den har justerbar vindskærm, så det vil sige, at jeg kan stille vindskærmen op og ned. Og jeg sætter meget mere i det, end Inge gør på sin motorcykel, men der skal jo være lidt forskel. Jo. Hvorfor? Fordi du vil jo ikke have sådan en som min. Nej, jeg kan ikke nå jorden. Jo, det kunne du godt. Men man skal også være klar over, at den vejer altså 350 kilo, så jeg var heller ikke tryg ved den lige i starten, men det er jo efterhånden mange år siden. Man lærer efterhånden at håndtere det, og så kører den rigtig fint. Den eneste ulempe, jeg synes faktisk, der er ved den, det er støtbenet. Når man slår den ned, så står den meget stejlt, altså meget lodret op. Og det vil sige, hvis man kører på en, hvis man parkerer ud i siden af en vej, som buer meget, ja, så kan man ikke sådan lige slå støtbenet ud, så vil den vælte i grøften. Og mange steder op i Norge, så for eksempel Ørnevejen, der måtte jeg hen og bakke min motorcykel ind for at få den til at vende rigtigt i forhold til, at jeg kunne slå støtbenet ned, så den ikke stod helt lodret op. Så derfor, det er jo ikke, altså... Det er en ulempe, ja, som man kan komme udenom ved, at man lige tænker sig lidt om. Ja, og få lært at håndtere det. Ja. Jeg kører en BMW R1200C. Det er den, som James Bond kører på i Tomorrow Never Dies. Så plejer man godt at vide, nå, den kender vi godt. Og pigerne siger, nå. Nå, det gør jeg simpelthen fordi, at det er den BMW, vi har kunne finde, som jeg kan passe i benlængde. Jeg er ikke særlig høj. Og derudover skal det siges, at vi har fået custom-made sadlen, så vi faktisk fik taget en 4-5 cm mere. Så nu kan jeg nå jorden. Fordi vi var nødt til at tage af sadlen, så var vi nødt til at montere en lavere skærm også, fordi jeg sad simpelthen lige med skærmen, lige med det synsfeltet, og det du bare ikke. Så jeg har også lavere skærm på. Ja. Jeg har varme i håndtagene. Det er rigtig godt. Det er eneste sted, jeg har varme. Du har både sæde og alt muligt mærkeligt, men du bruger det ikke. Jeg bruger det til gengæld en del, når vi kører, og jeg fryser lidt på fingrene. Så i stedet for at tage vinterhandskerne på, så tænder jeg lige for varmen, og det er rigtig fint. En lille minus ved min er, at den står meget skråt. Det kan faktisk godt betyde, at den kan være svær for mig en gang imellem at løfte op, når jeg skal starte. Det handler meget om teknik. Har vi været ude at køre en lang dag, og jeg er ved at være en lille smule træt, så har jeg som regel manden med. Så siger jeg til ham, gider du lige give et skub? Så var han som regel af sin egen og over til mig og skubbe mig op, og så over på sin egen igen, og så kører vi. Men det vil du gerne. Du vil gerne så længe du ikke siger, giv mig lige et skub. Ja, skub. Midt på vej? Ja. Ja. Det er sådan set det eneste min, og jeg sidder jo ikke ret meget i dag. Og det giver også en masse vindstøj i min hjelm til tider, så jeg har fundet ud af at få nogle ørepropper, sådan nogle meget smarte nogle, til når vi skal køre motorvej for eksempel. Det er det eneste tidspunkt, jeg bruger det, men det giver altså også rigtig meget ro i mit hoved, fordi alt det der vindstøj, det kan godt give noget uro. En af de ting, jeg lige vil nævne, det er faktisk, at når vi går faktisk meget væk op i, at vi kan nå jorden med flade fod på begge sider af motorcyklen. Og det er noget, det jeg anser, for det er rigtig vigtigt. Hvis du kører for eksempel op i Norge, og du er på vej op af Trollstigeren og skal holde i kø, så er det ikke særlig smart, at du kan nå jorden, hvis du skal holde i kø op af en bak. Du er simpelthen nødt til at holde motorcyklen. Ja, du kan holde den i gear, og du kan holde den i bremser og alt sådan noget, men du så skal starte igen. Det er bare bedre, at man kan nå jorden. Plus, at du skal, hvis du skal bakke. Ja, jeg har også den
Min findes med to typer sadler, en højere og en lav, og jeg har den lav på, fordi jeg er heller ikke ret lang ben. Så det er vigtigt for os, at vi kan nå jorden, for ellers så kan man ikke komme til sin motorcykel ordentligt. Slet ikke op i den vægtklasse, som vi kører i. Ej, min er meget været 270 kilo tanket eller sådan noget. Ja. De kører cirka lige langt på literen, 22,5 km på literen, når vi ligger og kører sådan en tur, som vi har gjort den her gang. Ja. Det er stort set det samme, vi skal fylde på. Så, ja. Og så vil jeg lige tilføje, at jeg en gang imellem faktisk står af, når jeg skal håndtere min motorcykel. Vi har prøvet at holde på en stor parkeringsplads, der var fyldt med huller. Og så er det, altså for mig, fordi den er så stor, og jeg jo ikke er rigtig høj og kort ben, så kan det være en fordel for mig lige at stå af og lige enten bare sætte den frigivet eller slukke for den og sætte stykben ned, og så håndtere den i hånden. Det anser jeg, nogen vil måske sådan noget, så er det rigtig motorcykelist. Jeg er ligeglad. Det handler lige så meget om at føle sig sikker og få sin motorcykel med helt hjem. Jeg vil blive frygtelig ked af, hvis jeg tager den. Så hellere bare lige at stå af og håndtere den. Men jeg gør det altså altid til det eneste sted, jeg får hjælp af. Det er dig, når du skal lige skubbe mig op og rejse den op, og så håndterer jeg den stort set altid selv. Der kan også være noget med parkeringspladser, hvor det gør sådan lidt løse perlesten. Ja, lige præcis. Noget, hvor man godt sådan kan glide, mist fodfæstet. Ja. Og det kan være meget ubehageligt. Så kan det være ubehageligt, og man føler, man tager den. Ja. Ja. Og så er det lige præcis i sådan en situation, så har jeg tit bare stående støtbænk ned, mens jeg bakker den ud, fordi er der sådan en perlesten, jeg lige glider på? Altså, det er aldrig sket endnu, men så rammer den på støtbenet, og ikke, så tager jeg den ikke i hænder.